Teleglobe, owner of one of the largest global telecommunications networks. Henning er så sød. Jeg ved, om jeg kan lide mig. Jeg synes, den er sådan lidt nuttet. Kan vi så få noget fred? Tror du, jeg kan danse mig til verdensfred? Det kan da godt være. Hey friend, got a cigar? Yes, sure, Bill. Very good. I like cigars. Yeah, sure. Oh, what was that? Heard you know, Henning? What's going on, Storken? Hvor er du dum! Læs min bog! Jeg forstår ingenting.